Du boller gelænder sensuelt, Kristoffer. Det er rigtig dejligt at se det der. Hvad fuck kan man stå og på sådan en hold her? Hold kæft, det er grimt det der, Kristoffer. Hvordan fanden kom du derop? Hvordan kan det være, du ikke melder ud over? Det ved jeg ikke. Jeg kørte bare. Rasmus, hvad fanden laver du? Så sidder jeg bare her i den her niggerslæde her, ikke også? Ja, nu hopper jeg så godt ud. Rasmus, hvordan fanden er det, du er? Hvordan er du kommet derop? Fuck, det er så dumt ud! Lad mig prøve. Du kan ikke finde ud af det. Du mister rundt. Nej, skal ikke prøve at køle den på førerhuset der? Nej, køle den under. Oh ja. Hvad fanden skete der med den? Der fik jeg! Jeg har fået en bil. Jeg har fået en bil. Det er sgu en af vores gamle biler, der her. Det var retarderet. Nej, bror, det gør fucking ikke det der. Det var sgu dig, der satte dig i en forkert sted i vores kone. Jeg vil sgu da gå ind. Bror, nigger, you gay. Fuck dig. Lige ses. Fuck dig. Det er sgu da det dummeste, du har set. Fandt ud af at få jeg i stedet, sådan der. Oh, for shit. Nej, just kidding. Jeg har fundet ud af alt muligt. Okay. Nej. Vi står det samme sted. Jeg kommer lige op, så. Kønne mig. Hvordan fanden er du kommet derind? Det ved jeg ikke, jeg er bare bare. Hold da kæft, hvor ser jeg lige grim ud, det der helt vildt. Det er så mange til at grime. Jeg kan ikke komme videre. Jo, det kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Skub hende. Sådan her. Godt lad. Det var utroligt, jeg synes. Biler, de kan bare fuldstændig det samme i det her, som heste kan i Skyrim. Det er helt ekstremt. Er du stærk? Er du stærk der? Nej, jeg er ikke. Jo, det er så. Kom så ud og skub. Er du bare sådan her, dreng, eller hvad? Jeg er så meget stok. Det lykkedes for 3 biler, det er stadig det samme sted. Vi har spillet 10 minutter, vi har stokket 3 biler. Åh, oh, shit. Hvad fanden har du noget imod det, bare? Ja, det har jeg faktisk, fordi mig imod Mikael. Christoffer, prøv at tænke, hvis alle de her folk her også, de ikke var zombier, hvis de bare var normale mennesker, så ville det her jo bare sådan to store nea-dudes, der trænger en fyr op i et kor og smadrer hans ansigt med kæmpe armere, ikke også? De ville være fuldstændig som GTA. Ja.